gerne skabe en skole, som er i tråd med resten af samfundet. Jeg vil gerne skabe en skole, hvor børnene går ind i nutiden og fremtiden, og ikke ind i fortiden. Vores børn går ind i en skole, hvor den måde, vi arbejder på, og de redskaber, de har til rådighed, den matcher det, de ser i verden omkring sig. Regnestykket det hedder 1496 divideret med 4. Og mens I laver det, så skal I jo indtale, hvad det er, I gør. Og så minus, og man sætter en streg. Det er så 0. Godt, så deler I det med mig. Sådan at jeg derhjemme kan sidde og se, hvad det er, I har gjort. Når de har hver deres iPad og headset, så kan de sidde og være aktive alle sammen på en gang og forklare sig mundtligt på matematik. Og jeg kan som lærer følge med i hele processen, hvordan de kommer frem til et resultat. I Syddjurs Kommune har vi lavet en investering i digitalisering af folkeskolen, der betyder, at alle vores elever, alle vores lærere og alle vores pædagoger i skolefritidsordningerne, de har fået en iPad til rådighed for deres arbejde. Og det er 24/7. Den er med til at forandre den måde, vi tænker undervisning på, fordi den er med til at understøtte, at vi tænker på, hvad målet er. Der er hele 5. klasse kommet herned, fordi de skal i gang med at skrive en børnebog. Derfor så har de lavet nogle spørgsmål. Vilas, hvem er din bedste ven? Asbjørn. Eller hvorfor er Asbjørn din bedste ven? Fordi jeg vil høre og lege med. Og i dag skal I i gang med at skrive jeres børnebog. Vi oplever, at der er et tydeligt engagement hos 5. klasserne i forhold til, at det er en ægte modtager, der sidder nede i 1. klasse og skal have bogen. Det giver en stor lyst til at få lavet noget rigtig godt. Børnene kan lave en rigtig bog, de kan både skrive i den, de kan indtale, de kan sætte lyd, video ind og lave noget rigtig flot, som de bliver stolte af. Her er Vilas. Vilas er detektiv. Vilas har et detektivfirma. Altså første gang han kom hjem og læste en bog op, der var jeg ved at falde ned af stolen. Jeg synes, det var fantastisk. De få uger inde i 1. klasse kunne sidde og læse op af en bog. Her er Vilas. Vilas er detektiv. Vilas har et detektivfirma. Og det tror jeg helt klart er fordi, at bøgerne er skrevet med de ord, som de lige har lært og lige har øvet. Og er der nogle ord, som de ikke er nået til endnu, jamen, så er der nogle billeder, der kan hjælpe dem, eller iPad'en kan læse ordene op for dem. Jeg havde høje forventninger til det her projekt, da vi hørte, at skoleeleverne skulle have iPads, men jeg må sige, at det er overgået mine forventninger. Jeg er ikke i tvivl om, at eleverne bliver dygtigere. Det bliver de, fordi vi for det første får mange flere udtryksmuligheder, mange flere redskaber at arbejde med. Så muligheden for at ramme det enkelte barn og den måde, som det barn bedst lærer at udtrykkes på, er blevet større. Før i tiden der har jeg meget svært ved at skrive og stave og sådan noget. Så jeg fik et hjælpeprogram på en iPad, og nu er jeg sådan meget bedre til det. Så nu er det blevet meget sjovere også. De bliver også dygtigere, fordi at vi bruger simpelthen ikke så lang tid på en masse overflødigt. I dag der kan vi trække iPad'en op og være tændt og være klar med en bred vifte af redskaber på 30 sekunder. Altså det iPad'en har gjort for os, det er, at vi har fået sat fokus på børnenes læring. Vi har fået fokus helt væk fra det teknologiske, fordi vi er helt trygge ved, at det fungerer bare. Og for os har vores iPad-projekt hele tiden været et pædagogisk udviklingsprojekt, og ikke et teknologisk projekt. I dag ville vi kunne forestille os, at vi skulle spole tiden tilbage. Altså det ville jo være utænkeligt at forestille sig, at vi kunne undervise uden. Fordi vi med iPad har fået nogle redskaber, som vi ikke havde. Så vores formål det er jo, at eleverne skal blive så dygtige, som de overhovedet kan. Og det gør heller ikke noget, om de er bedre rustet end andre børn er, når de kommer ud i den store konkurrence i resten af deres liv.